I forbindelse med fiberkonnektering er en ren fiberforbindelse helt essentiel for at få en ordentlig forbindelse i sit fibersystem. Det er derfor vigtigt, at vi renser og inspicerer vores fiber hver gang, inden at vi kobler. Dette kan gøres med den medfølgende FI 1000 fiberprobe, som medfølger til DSX 8000 instrumentet, når du lejer hos SolarData. Fiberinspektionsproben tilsluttes DSX 8000 instrumentet via USB-stikket og sættes ind i USB-indgangen i siden af instrumentet. Hætten fjernes, og proben tændes ved et tryk på den sorte knap, og vi får nu herved adgang til fiberinspektordelen af DSX 8000 instrument. Vi er nu klar til at inspicere vores fiber, inden at vi foretager vores kobling. Dette gøres ved at fjerne beskyttelseshætten på fiberen og tilknytte denne fiberinspektoren. Og billedet kan justeres og stilles skarpere på siden af fiberproben. Som det ses er denne fiber nu helt ren, men som sagt skal der ikke meget til at forurene fiberen, andet end blot et let tryk på denne eller berøring med hud, hvorved at vi pludselig oplever at få en meget dårlig fiberforbindelse med fedt og snavs. Inden vi kan connecte vores fiber, er vi derfor nødt til at få renset. Dette gør vi med en af de to medfølgende fiberrenseprodukter, som medfølger, når du lejer fiberudstyr hos Solar. I det her tilfælde bruger vi en one-clicker til vores SC-connector. Vi kan nu her se, at med blot 2 klik er kvaliteten af renheden på vores fiber øget betragteligt. Der er dog stadig en smule snavs tilbage, og vi kører derfor endnu en gang med vores one-clicker. Fiberen kan nu konstatere at være renset og er således klar til nu at blive koblet ind i vores fiberanlæg.